Nu til ugens tophistorie. Danske teknoproducer DJ Fluxus er endnu en gang aktuel med en undergrundsplade indspillet i Düsseldorf. Gos Nydes redaktion har talt med Fluxus om hans foretrukne sider af teknokulturen. Og det hele startede for et par år tilbage, hvor jeg var i lære som revisor, men så var jeg i Tyskland på sådan en endagstur. Så nåede jeg ikke færgen hjem rigtigt, og så tænkte jeg, så kunne jeg lige så godt bruge natten i Hamburg, og så kom jeg ind på sådan det her bare kæmpe store sted, ikke? Hvor der bare var så, altså der var rigtig mange mennesker, som virkelig altså skaret ud og bare opført sig sådan, som jeg altid gerne havde ville opføre mig. Og det fandt jeg så senere ud af, det var jo et rave, ikke? Altså, jeg kommer så hjem fra Tyskland, og jeg har fundet ud af, at det her techno, altså, det er bare lige mig. Det er simpelthen det, jeg skulle. Altså, jeg må nok sige, det, der tiltrækker mig mest ved teknokulturen, det er nok der, sådan, når man kommer hjem efter et brag af et rave, ikke? Og man vågner næste morgen i bare været på så mange piller og hårde stoffer, ecstasy og alt det der, ikke? Og så man bare vågner der i sin rumdragt, som man har lavet ud af sølvpapir, og bare skidt i bukserne, altså det kan jeg fandme godt lide. Jo, altså, vi har holdt en del af de her virkelig, virkelig hemmelige undergrundsteknofester, hvor vi har kørt rundt i sådan en stor lastbil, for ligesom, altså, for at beholde det på undergrundsplanet, ikke? Så der ikke rigtig var så mange, der kunne finde vores fester. Så har vi kørt rundt i den lastbil og bare været helt smask fyldt med ecstasy og simpelthen bare, altså, en masse mennesker bare skidt i bukserne, ikke? Det hænger så også igen sammen med altså det univers, som min musik den ligesom bevæger sig indenfor. Det er cyberspace, ikke? Og der behøver du ikke at have kontakt med det modsatte køn. Der er du helt dig selv i din foliedragt, men samtidig har du kontakt med verden, ikke? Der kommer verden ind til dig i din dragt. Så har man så problemet med altså de ting, der skal ud af dragten, ikke? Og det er nok primært derfor, at jeg pøller så meget i bukserne.